Når man taler om omkreds til hverdag, så tænker man måske på at gå rundt om noget. Og i matematikken er det noget derhen af. Når vi taler om omkreds, så taler vi dog om, hvor langt der er hele vejen rundt om noget. For eksempel en figur. Det er hele vejen rundt. Og lad os prøve at se på trekanten her. Den har tre sider, og derfor hedder det en trekant. Hver omkredsen. Alle siderne er ens, så trekantens omkreds er 4 plus 4 plus 4. Og hvis det er meter, er det 4 meter plus 4 meter plus 4 meter, som er 12 meter. Og nu kan du prøve at pause videoen og selv finde omkredsen af resten af figurerne. Vi gør det på præcis samme måde, vi lægger sidelængderne sammen. Lad os sige, at længderne er i meter. Det her det er et rektangel. Den har to sider på 3 meter og to sider på 5 meter. Hvad er så omkredsen af rektanglet? Hvor langt er der hele vejen rundt om rektanglet? Der er 3 plus 5 plus 3 plus 5 meter. 3 plus 3 er 6 plus 5 plus 5, som er 10, så det giver 16. Omkredsen af rektanglet er altså 16 meter. Hvad så med den her pentagon? Siderne er alle sammen to lange, og altså det er ligegyldigt om det er meter eller centimeter eller hvad den nu er. Siderne er to lange hvad er omkredsen af pentagonen? Den er 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2. Der er nemlig 5 sider, der hver er 2 lange. Der er 5 sider, der hver er 2 lange. Vi kan lægge 2 sammen med sig selv 5 gange, eller sige 5 gange 2, som giver 10. Omkredsen på pentagonen er altså 10. Her er en mærkelig polygon, men vi bruger den samme metode som før. Hvordan skal vi finde omkredsen? Jo, vi lægger sidelængderne sammen, og det kan være en hvilken som helst måleenhed. Her er omkredsen 1 plus 4 plus 2 plus 2 plus 4 plus 6. Hvad er det lige med? 1 plus 4 er 5, plus 2 det er 7, plus 2 det er 9, plus 4 er 13, plus 6 er 19. Den her figur har altså en omkreds på 19, og det kan være målt i hvad som helst.